Åndedrættets kredsløb. Af Ea, Julie, Luke, Christian, Anders og Kipper. Formålet vejrtrækning. Kroppen behøver energi. Det får den fra ilt. Ilten optages via lungerne, hvor det overføres til blodet, hvorfra det føres rundt i kroppen. Stoppes ilttilførselen til hjernen i mere end bare få minutter, risikeres hjernedød. Indånding og udånding. Ved normal indånding indtages ca. en halv liter luft. Og det ses her ved en lille fin YouTube-film, som I nu får lov til at se. The respiratory system moves air through the nose, pharynx, larynx, trachea, and bronchus to the alveoli where the gas exchange between oxygen and carbon dioxide occurs. Nares are the openings to the nose. The nasal cavity is lined with cilia, mucous membranes, and blood capillaries. The air is filtered by cilia, moistened by mucous membranes, and warmed by the blood. Air moves into the pharynx or throat, the common passageway for food and air. Air continues on to the larynx. The epiglottis, a flap of tissue in front of the larynx, closes off the larynx when swallowed to prevent food from entering. The larynx or voice box contains the vocal folds. The trachea or windpipe connects the larynx to the bronchial tree. The cartilage rings of the trachea prevent the trachea from collapsing. Lungs are spongy tissue with alveoli and blood capillaries. Breathing occurs because of the expansion and contraction of the lungs. The bronchi carrying the air subdivide into smaller branches called bronchioles. At the end of each bronchiole are the alveolar sacs. The alveolar sacs are surrounded by blood capillaries and contain millions of single-layer alveoli cells where the gas exchange takes place. Oxygenated air goes from the nose to the pharynx, larynx, trachea, bronchus, and alveoli. By the process of diffusion, oxygen in the air moves from the alveoli to the capillaries. Carbon dioxide moves from the capillaries to the alveoli and is exhaled. This process is called respiration. Skemaet nederst på denne PowerPoint viser de normale værdier for indånding og udånding. For at opsummere en gang til. For at opsummere filmen, så skal luften komme gennem luftrøret, som er et afstiget organ på 10-12 cm, og det er 2-2,5 cm i diameter. Luftrøret deles herefter i 2 hovedbronkier, der fører til henholdsvis højre og venstre lunge. Hovedbronkierne, de opdeles herefter i mindre bronkier, og de opdeles i mindre bronkier og mindre bronkier. Og på et eller andet tidspunkt så forsvinder bruskeafstivelsen, cirka efter 10. forgrening, og herefter kaldes de bronchioler. Til sidst så går de ud i alveolerne, hvor vi ser, at processen, som kaldes respiration, foregår. Det er et mere detaljeret billede af, hvordan ilten overføres fra bronkierne til blodet. Vi har valgt at fokusere på forskellige lungesygdomme, og her har vi udvalgt 3 forskellige. Først og fremmest rygerlunger, eftersom at det er den mest almindelige lungesygdom herhjemme, da der er rigtig mange rygere. Det starter med en lille hoste og noget opspyt, og derefter udvikler det sig til noget så slemt som åndenød. Folk med rygerlunger dør oftest af KOL, som er kronisk obstruktiv lungesygdom. 200.000 mennesker i Danmark har rygerlunger, sådan cirka. Og det er sådan, at årligt dør cirka 3.500 mennesker af den her efterfølgende sygdom. Rygerlunger udvikler sig gradvist fra hoste og forbigående åndenød til vedvarende og tiltagende åndenød. For nogle ødelægges lungeblærderne og bliver til arvæv. Det kaldes emfysem eller forstålunger. Til sidst er der tale om en kvælningsdød. Vores anden sygdom er astma, også kaldes reversibel obstruktiv luftvejssygdom. Symptomerne er hoste, piben i brystet, også kaldet piping på engelsk, og sure opstød samt åndenød. Det skabes af betændelse samt spasmer i bronkierne, som gør disse trangere, og dermed har ilten svært ved at komme helt ind i lungerne til alveolerne. Her ser man 2 bronkioler, en normal bronkiole og en astmatisk bronkiole, hvor man kan se, at den betændelse, slim samt spasmen gør, at luftrøret er trangere i den bronkiolen til højre. Behandlingen er, at man kan få medicin, der får de her spasmer til at formindskes, samt noget af slimen til at forsvinde. Den sidste sygdom, vi har valgt at fokusere på, er tuberkulose. Den kaldes også TB, som kommer efter det engelske ord tuberculosis, bacillus. Latinske ord. Man får sygdommen tuberkulose fra en mykobakterie, og den smitter
ved dråbeinfektion, det vil sige mikroskopiske vanddråber, som kommer fra en anden person med tuberkulose. Dermed er sygdommen også den mest dødelige infektionssygdom i dag. Der er faktisk ikke særlig mange behandlingsmuligheder. Man er nødt til at få 3-4 forskellige typer antibiotika på samme tid, og man skal have en rigtig, rigtig lang behandlingsperiode, normalt på 6 måneder til et år, før at man er sikker på, at bakterien er væk, fordi at mykobakterien, som der kan infektere med tuberkulose, de har en rigtig, rigtig lang delingstid. Vi takker, fordi I har givet jeres tid til at høre på os. Vi takker. Ja.